Der er nogle enkelte måneder i løbet af året, som regel midt december til midt januar, hvor der ikke rigtig udkommer så meget. Men indie-genren holder jo aldrig fri, og Little Gator Game er det seneste spil, jeg har taget fat i. Og jeg må altid sige, det er gemt på så mange overraskelser, og specielt følelsesmæssige overraskelser. Det var en fantastisk oplevelse, og jeg glæder mig rigtig meget til at fortælle om det. Inden jeg begynder at fortælle om, hvorfor jeg oplevede nogle sarte øjeblikke, vil jeg gerne gennemgå det mest åbenlyse. Spillet er ikke decideret flot eller fantastisk. Artstylen er meget basic og minder lidt om en billig version af Animal Crossing, hvilket det til en vis grad måske kan siges at være. Hele spillet tager nemlig udgangspunkt på en ø, faktisk to øer, men den ene er mest et tutorial-område. På den her ø er der en masse mennesker, eller dyr, som du kan hjælpe med forskellige ting. Nogle vil gerne have hjælp til at smutte sten, andre vil gerne have hjælp til at få venner. Der er et hav af forskellige opgaver, som alle er super simple, men også kan virke udfordrende. De er sjove og bidrager en del til den samlede stemning, som spillet forsøger at skabe. Spillet tager udgangspunkt i vores hovedperson, Little Gator. Eller, han hedder nok noget andet, det kan jeg sgu ikke lige huske, Scales, et eller andet i den lur. Du kan selvfølgelig selv bestemme hans navn, men vi kalder ham lige for Little Gator. Little Gator plejede at lege på øen med sin storesøster. For at de kunne lege sammen, opfandt storesøsteren en leg, sjovt nok, hvor Little Gator skulle bekæmpe monstre og redde folk i en fantasiverden. Alt sammen sat op med papkasser, plastret til i krusduller. Men som årene gik, og storesøsteren blev ældre, legede de mindre og mindre. Nu går storesøsteren på universitetet, og selvom hun er hjemme og besøger sin lillebror, så har hun ikke tid til at lege. I et desperat forsøg på at lokke søsteren med i legen, foreslår Little Gator alle sine venner, at de skal gøre legen større og bedre, og derfor vil de bygge et slot fyldt med alle de andre dyr i skoven, hvor de kan lege og forhåbentlig få Little Gators storesøster med. Little Gator må derfor samle øens dyr, men for at det kan lade sig gøre, må han hjælpe dem først. Little Gator Game er nok den bedste introduktion til open world spil for børn, jeg nogensinde har stødt på. Alle elementer er til stede, lige fra crafting til sidequests. Dertil er der ikke rigtig nogen udfordring, andet end det gameplay-mæssige. Men det er jo bare et spørgsmål om øvelse. Spillet giver et rigtig godt indblik og introduktion til den her genre af spil. Så hvis du ikke lige vil give den 6-årige Elden Ring som det første, så kan jeg altså foreslå Little Gator Game som en rigtig god introduktion til denne type spil og spil generelt. Det betyder dog ikke, at du har grund til at forlade stuen og lade dine unge stå alene med spillet. Historien i Little Gator Game er en historie, som jeg tror mange ældre søskende vil kunne relatere til på en lidt uventet måde. Spillet omhandler det uundgåelige svigt, som ældre søskende må foretage ved, at de vokser fra deres lillebror eller lillesøster, og dermed på en måde efterlader dem. Jeg ved ikke, hvad det var, men det var som om, at jeg igennem spillet lærte den vinkel at forstå, at din lillebror eller lillesøster faktisk mister sin første ven, når du vokser fra dem. Det virker næsten som en god Pixar-film, og spillet er meget kort, så det er til at sluge. Uanset er vinklen om den fortsættende tid og tidens vilkår i centrum, og det er meget rørende. Eller, det var det i hvert fald for mig. Little Gator Game er måske lidt af et sleeper hit, når det kommer til indie-genren. Og min oplevelse med det har været enormt følelsesmæssigt. Men hvis det ikke siger dig en dyt, så kan du købe det til dine børn, eller dine nevøer, eller dine mindre søskende, fordi det er en rigtig god introduktion til spil. Og den er meget harmløs, og det er en fed verden at gå ind i, og det er rigtig pænt, og det er rigtig hyggeligt og dejligt. Men der er også noget bagved det, og jeg kan ikke rigtig forklare det på en anden måde, end at bare foreslå, spil det her spil. Det gjorde i hvert fald en forskel for mig.